Hej. Surprise. First of all, jeg har ikke postet i mange måneder, og det er jeg rigtig ked af. Der er sket meget. Der er sket rigtig meget i løbet af de måneder. Jeg er blevet korthåret og mørkhåret. Vi sætter den op igen her på arbejde. Men jeg vil egentlig bare lige komme tilbage med den her lille update video, fordi jeg har tænkt mig at begynde at poste igen og starte med at vlogge og gøre det, jeg lidt hele tiden har gjort. Men der kommer til at være en ændring. Og den er sådan, jeg ved ikke om den er stor, fordi det er jo nok bare sådan, jeg kommer stadig til at vlogge og bare være mig selv, you know? Altså det er jo stadig mig, kan man sige. Men en af grundene til, at jeg ikke har postet i meget lang tid, har været fordi, at jeg har følt mig, jeg føler, jeg har kørt død i det. Jeg føler, at jeg har lavet det samme i 8 år. Det har jeg også, Loki. Jeg har lavet YouTube i 10 år. Altså, I'm a veteran at this point. Men jeg har været sådan lidt on and off de sidste lange stykke tid, fordi at jeg synes, det har været lidt det samme, jeg har lavet. Jeg vil gerne prøve at spice det op på en eller anden måde, og jeg tror, jeg kommer frem til en konklusion, og noget, som jeg gerne vil prøve af. Og jeg har nemlig tænkt mig at prøve at kaste mig ud i at lave engelske videoer. Og det er sådan lidt Når det så er sagt, betyder det ikke, at jeg aldrig nogensinde kommer til at lave en dansk video igen, eller jeg ikke kommer til at opføre mig dansk. Hvad siger man? Jeg er dansk, jeg er en dansk tøs, der snakker dansk og er opvokset i Danmark. Altså, det er meget naturligt for mig at snakke dansk. Så det er ikke fordi, jeg aldrig nogensinde kommer til at se mig lave en dansk video igen. Men jeg har personligt altid været mere fan af engelsk YouTube. Jeg har altid set mere engelsk YouTube, og det var også det, der fik mig til at ville starte på YouTube. Det var engelsk YouTube. Jeg har altid været fan af det engelske sprog. Det var mit yndlingsfag, både i gymnasiet og i folkeskolen. Og så har jeg seriøst brug for at prøve noget nyt, og sådan kaste mig ud i en eller anden form for challenge for mig selv, når jeg skal filme en video. Fordi jeg føler lidt, at jeg laver det samme hele tiden. Og jeg tænkte, en måde at kunne udfordre mig selv var måske ved at prøve at lave det på et helt andet sprog. Seriøst, for at prøve at give mig selv en eller anden form for challenge. Der er nok nogen, der vil synes, det her det er røv nederen, og så er der måske nogen, der ikke giver en fuck. Og så er der måske nogen, der tænker, fedt. I don't know. Og jeg har været sådan lidt nervøs på en eller anden måde for ligesom at sige det her. Og jeg var sådan, oh my god, hvad nu vil folk vil sige? Og fordi, I'm so sorry, men nogle gange danskere er ruthless. Danskere kan være rigtig onde på sociale medier. Sådan TikTok, jeg er bange. Og der var sådan en del af mig, der var bange for, hvad folk ville sige. Og så var der en del af mig, der sådan tænkte, det er jo min kanal. Det er jo mig, der lidt styrer, hvad jeg gerne vil. Og hvis folk spørger, hvorfor gør du på engelsk? Fordi jeg har lyst. Altså sådan længere er den ikke. Så ja, det kommer til at være lidt anderledes. Men igen, det kommer stadigvæk til at være vlogs. Det kommer stadig til at være mig. Det kommer stadig til at være mig, der bor her og loller rundt og laver alt muligt mærkeligt. Men det bliver bare på et andet sprog, fordi at jeg synes, det kunne være grineren at prøve af. Er jeg overhovedet i fokus? Ej, jeg kan ikke finde noget af YouTube. Nu skal jeg bare stoppe. Joke. Men når det hele så er sagt, så håber jeg, at I vil følge med alligevel. Den her video skulle bare lige være mig, der kommer ud og siger, hey, bare lige så jeg ved det. Mine næste videoer fra nu af kommer til at nok at være på engelsk. Bare lige så jeg ikke sidder og tænker, what the fuck is happening? Glitcher verden, og har hun fået en hjerteblødning? Nej. It's not you, it's me. Det er mig. Jeg tænker at vlogge i morgen. Jeg glæder mig allerede, fordi det var engelsk. Jeg er lidt bange. Og jeg har fået nogle venskaber generelt også faktisk, inden for det sidste stykke tid. Folk faktisk ikke snakker dansk. Og så det er også en måde for mig på en måde at inkludere mine venner udefra, der ikke bor i Danmark. Og når det så på et tidspunkt kommer til at være med i mine videoer, kommer vi også til at snakke engelsk, fordi vi snakker engelsk sammen, så det vil også være mere naturligt. Og jeg vil også gerne have, at de så kan se mine videoer, når vi så er sammen med vores andre venner osv. Så i mit hoved giver det god mening, please. Jeg tror ikke, der er så meget andet at sige, faktisk. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg glæder mig til at se, hvad det her det kan blive til, og om jeg får motivation tilbage. Det betyder ikke, at jeg ikke kommer til at lave en dansk video. Jeg skal nok snakke dansk og lave dansk en gang imellem, men jeg kommer også til at lave det engelsk, fordi I want to. Men igen, det var bare lige sådan, så I er advaret. Nu vil jeg lukke det her, fordi jeg siger det samme igen. Jeg vil sige tak, hvis du har set den her video her. I'm back, baby. Jeg glæder mig til at komme tilbage. I love you. Jeg håber, I vil fortsætte med at se med. Det kunne være super nice. Bye bye, babies. I love you. Så dejligt. Okay, bye.